os tage fat for i dag. Overskriften for i dag er de såkaldte LP-rum. Så nu er vi endelig nået til funktionsrummene. Indtil nu har vi kigget på nogle rum, som I nok ikke har tænkt så meget på tidligere. Og de LP-rum, vi kigger på, vil I også umiddelbart i første omgang synes måske er lidt specielle. Men vi finder hurtigt ud af, at de har nogle rigtig gode egenskaber. Specielt det rum, der hedder L2, som vi kommer tilbage til for alvor i næste uge. Men i dag indfører vi altså hele klassen af rum. Så for at motivere de her rum, så lad os lige starte med at kigge på, hvad det er, vi har gjort indtil nu. Så vi har primært gjort tre ting. Vi har kigget på de normerede rum. Og så har vi kigget på Banach-rum. Og vi har set en stribe gode eksempler på Banach-rum. Vi har set klassen af kontinuerede funktioner på intervallet A til B. Og så har vi set LP-rummene, men altså med det lille L, følgerummene. LP på N. Og i dag får vi faktisk brug for den præcise definition på, hvad et Banach-rum er. Så lad os lige skrive det op kort. Hvad er det for en egenskab, vi har et Banach-rum? Det er jo netop den egenskab, at hver eneste gang, vi tager en Cauchy-følge af elementer i rummet, så konvergerer det mod et element i rummet. Så det ser ud som om, jeg skriver det på en meget kompliceret måde, men I vil se, at vi får brug for det lige præcis i den form, som jeg skriver det her. Så altså hver Cauchy-følge i rummet konvergerer mod et element i rummet. Og så gik vi jo i sidste uge videre og kiggede på Hilbertrum. Det var faktisk en af to uger siden, vi gjorde det. Og igen her så vi en stribe eksempler. Vi så Rn, vi så Cn, og så så vi, at et af de her rum også er et LP-rum, altså er et Hilbertrum, nemlig L2 på N. Og så snakkede vi lidt om kvantemekanik. Det var ikke sådan, at vi gjorde det helt præcist, men vi fik dog indført et funktionsrum, der var vigtigt der, nemlig L2 på R. Så der kan I se, der er vi så allerede på vej hen mod de generelle LP-rum. Så det er den status, vi har i dag. Og det, jeg kunne forestille mig, at I synes er det mest besynderlige i kurset indtil videre, det er jo nok de her rum, L2, LP osv., følgerummene. Hvorfor skal vi kigge på dem? Og vi skal dels gøre det, fordi de er vigtige i sig selv. Vi skal også gøre det, fordi at vi har kunne gøre det uden at indføre mere teknik, end vi har indtil videre. Altså det er noget, der teknisk er nemmere at kigge på end funktionsrummene. Og så skulle vi også gøre det, fordi det viser sig, at nu hvor vi kender en hel stribe egenskaber ved følgerummet LP, så i det øjeblik, vi går over og indfører funktionsrummet LP, så viser det sig, at der er en slags dualitet mellem de to rum. Sådan at hvis I har resultater af en bestemt type i det ene rum, så har I et helt parallelt resultat i det andet rum. Og det er noget af det, som vi vil se i dag, og det er noget af det, der i høj grad vil lette studiet af LP-rum for jer. Altså at vi simpelthen allerede har kigget på følgerummene, fordi nu ser vi så bare de samme egenskaber en gang til. Så altså, det vi skal nu, det er at starte analysen af funktionsrum. Og I vil opleve, at i løbet af forelæsningen kommer jeg til at indføre en frygtelig masse funktionsrum. Ikke bare de LP-rum, der står her, men også nogle andre rum. Men der er specielt et rum, vi vil have fokus på i dag. Og det vigtigste for os i første omgang, det bliver det, der hedder L1. Så den definition, der står her, den kommer til at følge os resten af forelæsningen. Så L1, vi har skrevet op før, men lad os lige gøre det igen. Det er altså mængden af funktioner f, der går for de reelle tal ind i C, og med den egenskab, at integral fra minus uendeligt til uendeligt af funktionen numerisk giver noget endeligt. Og jeg har allerede gjort rede for betydning af nogle af bogstaverne. Jeg har fortalt jer, at R'et her
dækker over, at vi kigger på funktioner, der er defineret på hele den reelle akse, og at vi derfor kommer til at integrere over hele den reelle akse. Og jeg har også fortalt jer, at det et-tal, der står her, at det er fordi, vi kigger på funktionen numerisk, så at sige, i første her. Det eneste, jeg ikke helt har fortalt jer, det er, hvorfor vi taler, hvorfor de kaldes L. Og det er altså på grund af ham, der fandt på rummene. Det er Lebesgue. Og det er nogle halvgamle rum, vi kigger på. De blev lavet første gang i 1910. Lad os lige vende tilbage til det om et øjeblik. Inden jeg går videre, vil jeg lige diskutere med jer, hvad det egentlig er, vi er på vej hen imod i kurset. Kan I huske, at den allerførste forelæsning, der lagde jeg en slide på, der fortalte, hvad vi skulle i kurset. Og hvis I kigger på den igen nu, så vil I se, at vi faktisk er rigtig langt allerede, selvom der kun er gået 4-5 uger af semesteret. Så hvis I kigger på listen her, så kan I se, at alt det, jeg kaldte abstrakte koncepter, det er vi faktisk ved at være igennem. Der står også, det sidste punkt, det er basal operatorteori. Det kommer vi tilbage til, og punktet lige foroven, baser i Hilbertrum, det kommer vi også tilbage til, men vi har dog set definitionen af baser. Så alt det, der står under abstrakte koncepter, det har vi været igennem nu. Og det, I så kan se, vi er på vej hen imod med lydens hast, det er jo punkt 2, konkrete vektorrum, og der kan I se, der står netop LP-rummene, både i følgeudgaven og i funktionsudgaven. Og så specielt selvfølgelig L2, både i følgeudgaven og funktionsudgaven. Så det vil sige, at vi er på vej væk fra bare at kigge på de abstrakte koncepter, vi er på vej hen imod de konkrete vektorrum. Og det var det, jeg så sagde til i den første forelæsning, at vi starter med nogle koncepter, der er meget abstrakte, og så går vi faktisk ned ad stigen i forhold til abstraktionsniveau. Vi går ned mod at kigge på konkrete vektorrum, det er det, vi gør nu, og det, vi så gør i sidste del af kurset, er endda at gå helt ned og kigge på ganske konkrete funktioner. Så det, der vil ske, er, at de abstrakte koncepter, som vi har fulgt heroppe, de vil følge os hele vejen igennem kurset. Vi bliver ved med at vende tilbage til de samme begreber, som vi har her, og det vil sige, at I bliver ved med at træne de ting, som I allerede har lært her, men nu ser I altså nogle mere konkrete manifestationer af dem, i takt med, at kurset skrider fremad. Så nogle af jer vil sige, at det måske er trist, fordi der er nogle af jer, der godt kan lide de abstrakte koncepter, og I må så glæde jer til, at der kommer et kursus i funktional analyse senere. Og så er der også de af jer, som synes, at kurset måske har været lige lovligt abstrakt, I kan så glæde jer over, at nu bliver det sådan lidt mere hands-on. Det er lidt mere, at man kan genkende de ting, man arbejder med. Så det er lidt, hvordan I har det personligt, om I foretrækker det ene eller andet. Men i hvert fald, nu står vi her, og vi kan se, det er allerede et helt konkret rum. Det her rum, det kunne vi have skrevet op. I principielt kunne vi have skrevet det op på matematik 2 allerede. Men nu kan vi jo så sige mere om egenskaberne, end vi kunne, dengang vi havde matematik 2. Det, der i hvert fald er vigtigt at lægge mærke til her, er, at for at analysere det rum, så er det i hvert fald klart, at vi får brug for noget integrationsteknik. Fordi vi får brug for at finde ud af, hvornår er det her integral endeligt. Og det er jo også noget, som I faktisk kan styre bare baseret på matematik 2. Fordi det, I ved, er, at hvis I nu regner ud, hvordan integralerne ser ud af f af x numerisk dx, og I integrerer fra et eller andet endeligt tal minus alfa op til alfa. Og hvis de tal, I får ud her, har en grænseværdi for alfa gående mod uendelig, og nu skal I være opmærksom på, når man taler om en grænseværdi, så betyder det altså, at det konvergerer mod et tal. Det vil sige, at grænseværdi det er per definition et tal. Så det vil sige, det udelukker altså, at det her konvergerer mod uendelig. Så hvis det har en grænseværdi, det vil sige, at det konvergerer mod et tal, for alfa gående mod uendelig, så følger det, at integralet fra minus uendelig til uendelig, det er jo netop defineret som den grænseværdi, der så kommer ud. Det vil sige, det er så netop et endeligt tal. Det vil sige, at den betingelse, der står heroppe, er opfyldt, og det vil sige, så sidder vores funktion i det, der hedder L1. Så det vil sige, når I skal tjekke, om en funktion sidder i L1, så regner I netop de her endelige integraler ud og undersøger, om der er en grænseværdi for alfa gående mod uendelig. Det, jeg så har lagt mærke til de første par uger i kurset, er, at vi har haft en hel masse opgaver med operatorer, hvor jeg har insisteret på, at I altid tjekker, at operatoren er veldefineret. Og der er så igen nok nogle af jer, der synes, det var måske lidt overkilde, den måde, vi har gjort det på. Men nu står vi faktisk i en situation, hvor vi kan illustrere, hvor vigtigt det er at tjekke, at ting er veldefineret. Fordi der er faktisk en vigtig bemærkning, der knytter sig til det her. Og det er, at uanset hvad for en funktion, I kigger på, fra de reelle tal og ind i de komplekse tal, så lad os kalde funktionen f, som vi plejer, fra R og ind
i C, så er der bestemt udtryk, der altid giver mening. Så I kan altid kigge på integralet fra minus uendelig til uendelig. F af x numerisk dx. Så det her symbol, det giver mening. Og der skal jeg lige fortælle jer helt præcist, hvad jeg mener med det. Der er to muligheder her. Enten, og den ene mulighed er, at det her giver mening som en talværdi. Det vil sige, hvornår giver det en talværdi? Ja, det er jo så netop, hvis grænseværdien fra minus alfa til alfa, den er et tal, når alfa går mod uendelig. Så den ene mulighed er, at den giver mening som en talværdi. Og det er altså netop, hvornår er det, at det her giver mening som en talværdi? Ja, det er det jo så lige præcis, når det, vi kommer frem til her, er endeligt. Det vil sige, det er det for f i L1. Så det er en mulighed. Men den anden mulighed er at sige, at det her det giver også mening som symbolet uendelig. Og hvornår er det, det indtræffer? Det gør det så lige præcis, hvis den funktion, vi kigger på, den ikke sidder i L1. Så hvis vi kigger på integralet af funktionen i numerisk værdi, så kan vi altid betragte det som en talværdi eller som symbolet uendelig. Men hvad nu, hvis vi gør det uden at kigge på numerisk værdi? Hvis vi har lyst til at kigge på integralet fra minus uendelig til uendelig, bare f af x, det er x, så er der masser af tilfælde, hvor det ikke giver mening. Og det, at det ikke giver mening, det er jo præcis, at det ikke er veldefineret. Og jeg vil give jer to eksempler på det. Og når I ser de eksempler, så tror jeg, at de her opgaver med at vise, at en operator er veldefineret, de vil stå for jer i et andet lys, fordi så ser I, hvordan ting faktisk kan gå galt. Så lad os prøve at gøre det. Så lad os kigge på to konkrete integraler, og for at starte, så lad os kigge på dem i absolut værdi. Hvis jeg nu har lyst til at kigge på integralet fra minus uendelig til uendelig, af funktionen sinus x numerisk dx, så påstår jeg, at det giver rigtig god mening ifølge den fortolkning, vi har heroppe. Hvis I nu begynder at regne ud, hvordan integral af det her ser ud, I begynder sådan set ikke engang at regne, I kan bare lave en figur og se, at funktionen, den ser jo så sådan her ud, og så fortsætter den. Og det vil sige, jo længere I kommer ud, jo flere af de her bobler får I med, giver positivt areal. Til sidst så zoomer jeg det op til uendelig. Så det vil sige, at med den her fortolkning, så lander I umiddelbart i den situation, vi er i heroppe. Så det vil sige, i parentes bemærket, det I sådan set får vist der, er jo så, at sinusfunktionen, den sidder ikke i L1 på R. Og helt tilsvarende til den, så kan I kigge på en anden. I kan også kigge på integralet fra minus uendelig til uendelig af e i x'te numerisk. Dx. Det er jo så bare et tal, som I integrerer over et uendeligt stort interval. Det er klart, det vil igen give jer uendeligt. Så det vil sige, det kan igen fortolkes i rammerne af, hvad vi har heroppe. Men hvad nu, hvis vi kigger på det uden numerisk tegn? Så det her pointen, den kommer. Hvis I kigger på integralet af sinus til x dx fra minus uendelig til uendelig, så giver det ingen mening. Og det tilsvarende med det andet her, integralet fra minus uendelig til uendelig, e i ix dx, det giver heller ingen mening. Og hvorfor det? Det er jo fordi, hvis I på nogen måde skal give mening til det symbol, der hedder integral af sinus x fra minus uendelig til uendelig, så er I nødt til at gøre det, som vi har gjort det herhenne. Så er I nødt til at sige, nu kigger vi så på det uden at have en numerisk værdi på, men vi kigger fra en eller anden nedre grænse
og op til en øvre grænse, og så lader vi den øvre grænse gå mod uendelig, og den nedre grænse gå mod minus uendelig. Men fordi sinusfunktionen, den bliver ved med at stå og svinge på den samme måde, så vil I ikke få nogen grænseværdier, når I lader den øvre grænse alfa gå mod uendelig, og den nedre grænse gå mod minus uendelig, fordi de vil hele tiden stå og svinge mellem ja, det der kommer ud, når I integrerer sinus, det bliver en cosinus med minus foran. Så det, der sker, når I så indsætter de her grænser, bliver hele tiden noget, der kommer til at svinge i interval fra minus 1 til 1. Der er simpelthen ikke nogen grænseværdi, når I lader den her øvre grænse alfa gå mod uendelig, og den nedre grænse gå mod minus uendelig. Det vil hele tiden stå og svinge. Og præcis det samme sker, hvis I går hen og kigger på integralet af e i ix. Den giver så 1 divideret med i gange e i ix. Og så igen, når I sætter nogle grænser ind herop, så vil den komplekse eksponentialfunktion, den vil bare stå og svinge, og den vil blive med at stå og svinge periodisk. Det vil sige, der er ikke på nogen måde en grænseværdi, når vi lader den øvre grænse gå mod uendelig, og den nedre gå mod minus uendelig. Og det vil sige, at I kan ikke give det nogen mening, fordi den eneste mening, det kan give, er, hvis der er en grænseværdi, og der er ikke nogen grænseværdi. Så det her illustrerer for jer, at der er noget, man egentlig kan skrive op temmelig simpelt, og så er det bare ikke veldefineret. Og det er derfor, at i alle de opgaver, vi har haft med operatorer, at jeg har sagt, operatorer, det er et nyt begreb for os, og det at kigge på normeret vektorrum, det er et nyt begreb, og derfor er det utrolig vigtigt, at vi hele tiden tjekker, at det vi faktisk gør, at det er veldefineret. Og i mange af de eksempler, vi har set indtil nu, så er I ofte opdaget, I har siddet og kigget på det og sagt, jamen, der er jo ikke noget at diskutere, fordi selvfølgelig er det veldefineret. Altså hvis I kigger på den afleveringsopgave, der var til den her uge, det var noget med T, og så CK, K fra 1 op til N, hvor CK'erne her, det var nogle tal, og det, der kom ud, det skulle så være en linear kombination af nogle vektorer ved k. Så det, der skulle komme ud, var noget i den her stil. Og hvis I sidder og kigger på den, og så tænker, hvorfor spørger manden, om den er veldefineret, så kan jeg jo godt give jer ret, fordi I kigger på det, og så siger I, jamen, der er jo bare tale om, at I har nogle vektorer ved k, og I laver en linear kombination. Og selvfølgelig giver det mening. Så i det her tilfælde er der ikke noget problem, men det er vigtigt bare at vende sig til at kigge på det og overveje, om der er et problem. Og her siger man så, at der er ikke noget problem. Vi har et vektorrum, vi har lov til at lave lineare kombinationer, og derfor er det her veldefineret. Men man skal altid lave overvejelsen. Og det er så det, som eksempler af den her type illustrerer for jer. Så spørgsmålet er så, hvordan kommer vi udenom sådan noget som det her, med at noget, der ser meget simpelt ud, at det så bare ikke er veldefineret alligevel. Og der har vi heldigvis et stærkt resultat, der kan hjælpe os. Og nu skriver jeg det op, og når jeg så har skrevet det op for jer, så spørger jeg, om I har set noget, der ligner det før, i en anden sammenhæng. Så det er altså et hjælperesultat. Og indtil videre har jeg også kun kigget på funktioner, der går fra R og ind i C. Nogle gange har vi også brug for funktioner, der bare er defineret på et interval, og så går ind i de komplekse tal. Så lad os formulere resultatet lidt mere generelt. Så det vi gør, er at kigge på en funktion f, og lad os bare sige, at den går fra et interval og ind i de komplekse tal. Så i, det er altså bare et interval. Det lemma, jeg så siger til os, er, at, og hvis I lige husker, integraler over funktioner med numerisk værdi, kan vi altid gøre. Så det betingelsen siger er, at vi kigger på integralet af funktionen numerisk f af x dx. Men altså, vi integrerer den jo så kun over det interval, vi har med at gøre. Så der står et integral over i. Og hvis det viser sig, at det er endeligt, så er konklusionen, at det samme integral uden numerisk værdi også er veldefineret. Og der gælder en egenskab mere, der gælder en relation mellem størrelsen af de tal, der kommer ud her, og størrelsen af de tal, der står her. Og den relation siger, at hvis vi kigger på numerisk værdien her, og så er integral over i f af x dx, så er det mindre end det, I får ved at flytte numerisk værdien indenfor. Og så er det så, jeg spørger jer,
om I har set noget, der ligner det her, ikke nødvendigvis for integraler, men for et eller andet begreb, som I kender. Har I set en sætning, der har den her struktur? Og hvis I kan svare på det spørgsmål, så er I godt på vej til at forstå rigtig meget af, hvad der sker her. Fordi så er I nemlig også på vej til at forstå, hvad er sammenhængen mellem det her rum, lille LP, og så store LP. Så hvordan hænger de sammen? Rasmus? Det ligner en trekantsulighed, på nær, at det er noget med nogle integraler. Og trekantsuligheden, den har du jo kendt formodentlig siden i gymnasiet. Eller så du den på matematik 1? Jeg ved ikke, hvornår du har set den første gang. Men hvis du nu spoler en lille smule længere frem i tid, så har du set noget, der er lidt mere generelt end trekantsuligheden. Stadig noget med at lægge nogle tal sammen og noget med et numerisk værdi, men så mindre end eller lige med noget andet. Så du er rigtig godt på vej hen mod det, jeg vil vide, men det er en lille smule mere avanceret end bare trekantsuligheden. Anders? Er det summer? Du siger summer? Ja, og hvad er det for en sætning om summer, du går efter? Ja, numerisk værdi er udenom sum af et eller andet. Du siger, at numerisk værdi er summen uden, numerisk værdi uden for summen er mindre end lige med summen indenfor. Præcis. Prøv at kigge på matematik 2-bogen igen. Sætning 4.15 står her. Den siger, at hvis en uendelig række er absolut konvergent. Og hvad er det nu, det betyder, at den er absolut konvergent? Det betyder, at jeg kigger på summen af rækken, men med numerisk værdi inden for, altså inden på a-enderne. Hvis den er konvergent, det vil sige, det I får ud ved at kigge på summe af n numerisk er endeligt, så følger det, at rækken i sig selv også er konvergent, og I får lige præcis den her ulighed. Hvis I går og kigger, så er det ord til andet, det der står herovre. Asger? Jo, det skal jeg. Tak. Så I kan se, det er simpelthen, det er simpelthen den samme type sætning. Er der så også en af jer, der ved, hvorfor de er parallelle, og dermed også igen kan give et hint til, hvorfor følgerummene og LP-rummene herovre ender med at blive parallelle i sidste ende? Hvorfor får man noget, der er så parallelt for to forskellige setups? Malgaard Sasse? Altså i princippet integreret, det er bare summer, men bare med virkelig små skridt. Det er fuldstændig korrekt. Integraler er simpelthen defineret ved at tage grænseværdier af nogle summer, og som du siger, det er noget med, at vi laver en inddeling nede på aksen, og så laver vi nogle oversummer, vi laver nogle undersummer, og så kigger vi på en grænseværdi for det. Men basalt set, så er integraler, det er jo netop nogle summer, men altså hvor man så tager en grænseværdi, man laver netop inddelingen finere og finere. Og det er derfor, at et resultat, som vi har for summer, at det så faktisk også viser sig at blive overført til integraler. Og når I så har den pointe med, så behøver jeg næsten ikke at skrive den næste sætning ned, men nu gør jeg det alligevel, fordi det er en af vores vigtige sætninger, så lad os se den alligevel. Nogle af jer nåede til Hölders ulighed sidste gang ved øvelserne. Det var ikke jer alle sammen, der gjorde det, men det er en vigtig opgave, så vi har sat den på igen på programmet til denne her uge. Men vi havde den sætning, der hed 173, som talte om følgerummene, og så i følgerummet, der havde vi både en Hölders ulighed, og vi havde en Minkowskis ulighed. Nu vil jeg så skrive op, hvordan de ser ud for integralerne. Så her kigger vi på funktioner f og g, og det er så bare nogen, der er defineret på et interval i og går over i de komplekse tal. Og så gælder der to uligheder. Og Hölder siger, at hvis vi vælger to p'er og q'er, det er nogle tal, der er større end en, og de vælges således, at 1 divideret med p plus 1 divideret med q er lige med 1, der gælder, at integral over vores interval i, og det vi integrerer, det er f af x, g af x, numerisk dx, det er mindre end eller lige med, og så hvis I tænker på, hvordan det ser ud for følger, så kan I næsten regne ud, hvad det er, der skal stå her. Nu skriver jeg den så færdig, og så lægger jeg lige sliden på bagefter, så vi kan sammenligne. Men der kommer til at stå integralet af f af x i p'te dx. Og så tager vi den p'te rod af det. Og så ganger vi præcis det samme på med g, men altså med den q'te eksponent i stedet for.
Og igen her bemærker vi, at der er ikke noget problem med, om integralerne giver mening eller ej, fordi vi kigger jo konsekvent på integraler af funktioner med numeriske tegn på, så der står et numerisk tegn på her. Så det værste, der kan ske, det er, at hele det her symbol så skal opfattes som uendeligt. Og det uligheden så siger er, at hvis det her er uendeligt, så vil det, der står over på den her side, også være uendeligt. Det er den måde, vi skal fortolke det på. Så det var den ene, og så er der den anden, det er Minkowski. Og det den siger er, at hvis vi vælger et p, der er større end en, så gælder, at integral over interval i af f af x plus g af x i p'et dx. Hvis vi tager den p'et rod af det, så er det mindre end eller lige med præcis det samme udtryk, hvor vi kun har f, plus præcis det samme udtryk, hvor vi kun har g. Så det er altså mindre end eller lige med integral over i af f af x numerisk i p'et dx. Og så er den p'et rod af det, plus, og så kommer præcis det samme med g, altså integralet af g af x numerisk i p'et dx, integral over intervallet i, og så opløftet i en p'et del. Så de her ligner på en prik de resultater, vi allerede har set og brugt nogle gange. Så lad os lige kigge på dem her igen. I kan se, der står det. Og det er simpelthen det samme resultat, der står der. Det kommer I så også til at sætte pris på, når I når til afleveringsopgaverne. Fordi programmet er lavet på den måde, at I hele tiden vil tage en af ulighederne og vise ved øvelserne her, og så som afleveringsopgave får I præcis den samme i den anden udgave. Og de to argumenter er det samme, så afleveringsopgaven bliver i den forstand bare en kontrol af, at I har været jeres øvelsesprogram igennem. Lad os vende tilbage til vores rum. Det er jo altså stadigvæk L1, vi er på vej hen imod. Og vi har ikke direkte haft noget at gøre med L1 nu, udover at vi altså hele tiden har regnet på nogle integraler med en numerisk værdi. Men inden vi rigtig går i kødet på analysen af L1, så er der altså nogle andre ting, vi lige skal have defineret først. Så der er nogle hjælpefunktionsrum, som vi får brug for. Lad mig lige få dem stillet op for jer. Så nu kommer der en længere definition. Der er fire begreber, vi skal have indført. Og det første af dem, der skal vi definere, hvad supporten er for en funktion f. Så supporten, det er altså det nye ord. Der er også en dansk udgave. Support, det kommer af engelsk, og man oversætter det nogle gange på dansk til støtte. Og om I vil kalde det supporten for en funktion, eller støtten for en funktion, det er helt op til jer selv. Men supporten er en funktion. Og lad os igen gå tilbage til den ramme, hvor vi kigger på funktioner, der går fra R og så ind i de komplekse tal. Det defineres som en mængde. Og mængden, den kalder man så sup, S-U-P, der kommer. Så for at det ikke skal blive blandet sammen med supremum, som man kender, så kalder man det sup med to p'er. Så supporten for f, det defineres som, og nu skriver jeg det så op på en måde, så det også fremgår, hvordan I skal regne den ud i praksis. Det, I skal gøre, er først at regne den mængde ud, som består af de x'er, hvor funktionen ikke er 0. Så I kigger på mængden af x i de reelle tal, for hvilket det gælder, at f af x er forskellig fra 0. Det er basalt set den her mængde, I regner ud. Det, man så gør, er, når man definerer supporten, så siger man, vi definerer den ikke som den her mængde, vi definerer den som afslutningen af den her mængde. Det vil sige, at vi tager den her mængde, og så tager vi afslutningen. Det vil sige, at hvis vi kigger på et interval i de reelle tal, så tilføjer vi også endepunkterne. Så den streg, der kommer her, det er altså ikke en kompleks konvergering, det er
Det er en afslutning af vores mængde. Vi vender lige tilbage til, hvordan vi beregner den. Vi laver nogle eksempler, når jeg har skrevet det helt færdigt. Så det næste, vi skal definere, er, hvad betyder det så, at en funktion har kompakt support? Og det er jo så et sted, hvor de af jer, der har haft matematik 3, bliver hjulpet en lille smule, fordi I ved godt, hvad kompakte mængder I er for noget. Det er nemlig mængder, der er lukket, og det er den jo per definition, fordi vi har taget afslutningen og begrænset. Så det vil sige, at det, der skal på, for at vi kan sige, at funktionen har kompakt support, det er så, at den supportfil, I har stående her, at den faktisk er begrænset. Og det ser kompliceret ud, når man skriver det op på den her måde. Hvordan er det lige, man tjekker, at sub f er begrænset? Men der skal I tænke på, at sub f, det er jo bare en delmængde af de reelle tal. Det står her. Vi kigger på nogle x'er, der sidder i den reelle mængde. Og det vil sige, at det, at mængden er begrænset, det betyder simpelthen, at den sidder inde i et interval. Det vil sige, at det, der står her, det kan I simpelthen tjekke ved at undersøge, om der findes. At der findes a, b. Reelle tal, således at supporten for f, I regner ud, hvordan den ser ud, og det, der så kommer ud som konklusion, er, at supporten til f, den er indeholdt i et interval fra a til b. Så det vil sige, når I skal tjekke, om en funktion har kompakt support, så regner I simpelthen ud, hvordan ser supporten ud, eller I kigger på en figur, det kan man også meget tit gøre, og så tjekker I, at den simpelthen bare holder sig inde i et begrænset interval. Så det vi ser, når vi går videre med eksemplerne, så vil I opdage, at det ikke er svært at regne det her ud i praksis. De to begreber, der står her, de er udelukkende tænkt som hjælp. Nu kommer så de to funktionsrum, vi skal indføre. Vi vil indføre noget, der hedder c, og så med et lille c for neden, og så r. Hvis jeg nu ikke havde sat c for neden, så havde I godt vidst, hvad det var for noget, fordi c og så en eller anden mængde, et eller andet interval her, det er jo præcis mængden af kontinuerte funktioner på den mængde, der står her. Så c er, det ved vi godt, det er mængden af kontinuerte funktioner. Og det lille c, der står her forneden, det kommer fra engelsk. Det siger så simpelthen, at vores rum skal bestå af mængden af kontinuerte funktioner, som har kompakt support. Og det er så fordi kompakt support, det staves som et c på engelsk. Så det lille c her forneden, det kommer altså fra kompakt support. Så det her, det er altså simpelthen mængden af funktioner f, der går fra r og ind i C, for hvilket der gælder, at F er kontinuert, og F har kompakt support. Lad mig lige skrive den sidste definition op. Den indeholder så et begreb, som vi ikke direkte har talt om endnu. Vi vil indføre det, der hedder C, og så med et lille 0 forneden på R. Og det er så igen mængden af kontinuerlige funktioner på R, men det lille 0, der står her forneden, fortæller, at nu kigger vi på funktioner, der går mod 0, når x går enten mod uendelig eller minus uendelig. Det vil sige, det er nogen, der dør ud med tiden. Så det her, det er altså mængden af funktioner F fra R og ind i C, for hvilket der gælder, at f er kontinuert, og så gælder der altså en videre, at f af x går mod 0, for x går mod plus minus uendelig. Lad os prøve at kigge på et eksempel. Regne ud, hvordan tjekker man specielt, hvad supporten er, om der er kompakt support, og hvordan tjekker man medlemskab i de her vektorrum. Og det jeg så vil prøve at lade være med, at vi skal ud, er også L1-definitionen her. Lad os prøve at tjekke den i samme forbindelse. Så jeg vil skrive en længere række eksempler op. Jeg er ikke helt bestemt mig til, hvor mange af dem vi skal
vi skal tage i detaljer. Det er sådan, med de begreber, der står her, så er det et spørgsmål om at knække koden. Man skal regne et vist antal eksempler igennem, og så forstår man pludselig, hvad det er, der ligger i det, og så begynder det at gå hurtigt. Så hvor langt vi skal gå her, det må vi lige finde ud af ved fælles hjælp. Og i hvert fald, når I så kommer over til øvelsen i dag, så vil I selv som den første opgave få en stribe opgave, hvor I skal tjekke lige præcis de betingelser, der står her på nogle eksempler. Så jeg har taget nogle eksempler, der ikke står i bogen. Så lad mig bare starte med at skrive op, hvordan funktionerne ser ud. Og så vender vi lige tilbage til dem. Så som den første, vi kigger på, foreslår jeg, at vi simpelthen kigger på den karakteristiske funktion for et interval i. Og det er jo altså den funktion, der er, hvis vi regner den ud i et x, så er den 1, hvis x sidder i i, og den er 0, hvis x ikke sidder i i. Så det vil sige, jeg vil lave en lille figur for dem alle sammen, og det vil jeg også råde jer til altid at gøre, når I skal løse opgaverne. Så det vil sige, hvis vi har vores interval siddende her, hvis det er interval i, så taler vi altså om den funktion, der er 1 her på intervallet, og så går den ned og er 0 hernede. Så det er den ene. Så lad os også kigge på den funktion, der hedder f af x lige med. Og lad os bare tage en meget kendt funktion, x i tredje minus x. Og når jeg siger kendt, er det måske ikke, fordi jeg kigger lige præcis på den her, men i hvert fald, polynomier er i hvert fald et kendt begreb, så det er en naturlig funktion at kigge på. Og hvis I kigger lidt på den, så kan I se, at I kan skrive den som x gange x minus 1 gange x plus 1. Og det fortæller så, hvordan grafen ser ud for funktionen. Så vi har altså et nulpunkt her i 0, og et nulpunkt i 1, og et nulpunkt i minus 1. Så det må blive, at funktionen den ser ud på den her måde. Og den tredje funktion vil vi lave bare ved at tage en lille modifikation af den, vi lige har kigget på. Lad os kalde den g af x. Og lad os sige, at det basalt set er den samme, altså x i tredje minus x. Men lad os nøjes med at kigge på den på interval fra minus 1 til 1, det vil sige, at vi ganger den med den karakteristiske funktion fra minus 1 til 1 af x. Og det vil sige, så får vi et forløb ud, der ser ud på samme måde. Stadigvæk 0 punkt her og 0 punkt her og 0 punkt her. Og en lille bule ned og en bule op her. Men den karakteristiske funktion på intervallet minus 1 til 1, når vi ganger den på, så betyder det jo, at vi ganger noget på, som er 0 fra minus 1 og nedad, og fra 1 og opad. Og det vil sige, at vi får en funktion ud, der netop ser sådan her ud, og så simpelthen er 0 på intervallet her og på intervallet her. Og hvis I lige tænker over, hvad det egentlig betyder, så når vi begynder at regne på det, så betyder det, at vi netop har opnået kompakt support, som vi taler om her. Men lad os lige vende tilbage til det om lidt. Så kunne man lave noget andet. Man kunne skære funktionen af et andet sted. Man kunne kigge på x i tredje minus x, og så kunne vi gange med den karakteristiske funktion for intervallet minus en halv til en halv i stedet for. Og hvis vi gør det, så betyder det altså, at funktionen den er skåret af herinde i stedet for. Det vil sige, så får vi noget, der kører på den her måde, og så nedad på den her måde, og så går den ellers og er 0 her, og den er 0 her. Så det, I kan se, er, at der, hvor man skærer af, er altså afgørende, om funktionen bliver kontinuert. Fordi hvis man skærer den af lige ved nulpunktet, så ender vi faktisk med at få en kontinuert funktion. Men hvis man bare skærer den af et eller andet vilkårligt sted, så får man jo typisk en funktion, der ikke er kontinuert længere. Og så kommer det sidste eksempel. Der kigger vi på en helt anden funktion. Der kigger vi på k af x, som for eksempel bare kunne være e opløftet til minus 2 gange x numerisk. Når der står x numerisk heroppe, så betyder det jo, at vi får en funktion frem, der er symmetrisk. Altså om vi indsætter x lige med et positivt tal eller et tilsvarende negativt tal, så giver det det samme. Og det vil sige, at vi får en funktion, der kommer til at løbe på den her måde, og så altså fortsætter symmetrisk over på den anden side. Sådan her. Så lad os prøve at undersøge dem. Og for de første funktioner vil jeg gøre det detaljeret, men så lad os lige blive enige om, hvor lang tid vi skal blive ved med at gøre det detaljeret, hvor hurtigt vi skal begynde at gå videre med noget andet. Så hvis vi nu kigger på funktionen i a, det var altså den karakteristiske funktion for et interval. Lad os forestille os i første omgang, at vi kigger på interval i, og sætter det lige med et åbent interval fra A til B.
Hvad skal vi så gøre for at finde supporten for vores funktion? Og vores funktion, den hedder så den karakteristiske funktion for intervallet i, det vil sige for intervallet a til b. Og så går vi over og refererer til definitionen. Den siger, at vi skal kigge på de x, hvor funktionen er forskellig fra 0, og så skal vi tage afslutningen. Så vi kigger på de x, for hvilke den karakteristiske funktion på intervallet a til b i x er forskellig fra 0. Og så tager vi afslutningen af den her mængde. Men hvornår er det nu, at den karakteristiske funktion er forskellig fra 0? Det er den jo lige præcis. I kan se, det interval, jeg har tegnet her, det svarer lige præcis til, at det går fra et interval a og hen til b. Så der, hvor funktionen er forskellig fra 0, det er jo lige præcis på interval i, det vil sige på interval fra a til b. Så det vil sige, det der står her, er, at vi kigger på indunder afslutningen, der står det åbne interval fra a til b. Og så står der afslutningen på det. Og her står vi faktisk med forklaringen på, hvorfor vi på den første uge selv overhovedet snakkede om det her med åbne mængder og lukkede mængder og afslutning. Det er fordi, vi får brug for det lige her. Så afslutningen af et åbent interval, det ved vi godt, hvad det giver. Det giver jo lige præcis intervallet fra a til b. Så det vil sige, nu har vi beregnet afslutningen. Det er så at afgøre, om vores funktion har kompakt support. Ja, det gør vi jo så ved at finde ud af, om supporten er indeholdt i et interval af form a til b. Men i det her tilfælde er det jo simpelthen præcis lige med et interval fra a til b. Og det vil sige, at den regning, vi har lavet, fortæller, at funktionen har kompakt support. Jeg er sikker på, at I også vil give mig enige om, at netop i den her situation, hvor vi jo altså har et interval, der går fra et tal og så hen til et andet interval. Hvis I så integrerer jeres funktion over hele den reelle akse, som det står her. Hvis I nu kigger på det, der står her. Det vil sige, I kigger på integralet fra minus uendelig til uendelig. Og så numerisk af den karakteristiske funktion a til b af x dx. Det, der så kommer ud, er jo, at den funktion, den er lige præcis lige med 1 på intervallet fra a til b. Det vil sige, at det, der kommer til at stå, er integralet af et tal fra a og så op til b dx, som jo så lige præcis er b minus a, som altså er et endeligt tal. Så det vil sige, at det, der står her, herhenfra, og så herhen til, er, at jeres funktion den også sidder i L1. Hvad så med de to andre rum, vi har indført? Der ser vi jo, at der er et problem med det samme, fordi at begge de rum, der står her, er rum af kontinuerede funktioner, og den funktion, vi har med at gøre, er ikke kontinueret. Så det vil sige, at den sidder altså ikke i nogen af de her rum. Lad os prøve at gå videre med det næste eksempel. Hvad siger I til funktionen f af x lige med x i tredje minus x? Hvad er supporten for den? David, du siger, at det hele er, og hvorfor det? Den er kun 0 i de isolerede, diskrete punkter. Det er rigtigt. Så hvis vi nu skriver det omhyggeligt op, så er det igen, vi kigger på de x i R, for hvilke f af x er forskellig fra 0. Og så tager vi afslutningen, og så siger du, at vi kender 0-punkterne. Og det er jo korrekt, fordi 0-punkterne, det er jo så netop
x lige med 0, og x lige med 1, og x lige med minus 1. Så det vil sige, at hvis vi ignorerer afslutningen i første omgang, og bare kigger på det, der står herinde, så er mængden af x'er, for hvilket f af x er forskellig fra 0, det er præcis intervallet fra minus uendelig op til minus 1, forenet med intervallet fra minus 1 hen til 0, forenet med intervallet fra 0 hen til 1, forenet med intervallet fra 1 op til uendelig. Så det er altså den her mængde, vi skal tage afslutningen af. Og hvis I kigger på, hvordan det ser ud på en tegning, så er den mængde, der står ind under afslutningen. Det er jo så netop, at hvis vi siger, at vi har 0 siddende her, og 1 siddende her, og minus 1 siddende her, så er det altså det der punkt, vi tager væk, og det her punkt, vi tager væk, og det her punkt, vi tager væk. Men ellers så består vores mængde, alt det, der sidder der, og alt det, der sidder her, alt det, der sidder her, og alt det, der sidder her. Og hvordan tager man så afslutningen af den mængde? Det var det, vi så i termer af et lemma på den allerførste ugeseddel. Afslutningen får man ved at tilføje grænsepunkter for elementer i vores mængde. Og det vil sige, at eftersom det her det er et grænsepunkt for en følge af elementer, der går herfra, eller fra den her side, hvis vi har lyst til det, så er det her punkt med, og tilsvarende det med, og tilsvarende det med. Og det vil sige, at det, der kommer ud, det er den reelle akse i sidste ende. Så det vil sige, at F har ikke kompakt support, fordi det, der kommer ud som support, det er de reelle tal, og betingelsen for, at vi har kompakt support, er, at vores mængde kan lægges ind i et interval fra A til B. Og det kan vi jo ikke, når vi netop får den reelle akse ud som support. Så F, den har ikke kompakt support. Hvis I kigger på det, så vil I også se, at F, den sidder i hvert fald heller ikke i L1. Fordi hvad sker der? Altså for at få noget, der sidder i L1, så skal I kigge på funktionen numerisk og integrere det og få noget endeligt. Men hvis I går hen og integrerer den her funktion numerisk fra minus uendelig til uendelig, så kan I jo se, at I netop får uendelig ud. Ikke? Det er jo oplagt ud fra grafen, at funktionen den går simpelthen mod uendelig herude. Så den giver uendelig, når I integrerer den. Og I får også ud, den sidder ikke i CCR. Fordi det krævede, at den havde kompakt support. Det har vi lige set, den ikke har. Og den sidder heller ikke i C0R. Fordi C0R, det betyder, at den går mod 0, når x går mod uendelig. Og det gør den heller ikke her. Så jeg tror, at vi er ved at være nået det punkt, hvor vi kan gøre det lidt hurtigere. Hvad sker der med den sidste? Eller med træeren? F af x lige med x i tredje minus x gange den karakteristiske funktion for minus 1 til 1. Der kan vi jo se, at supporten får vi netop ved at tage det interval, der står her. Intervallet, der står her, minus punktet 0, det er præcis lige med der, hvor funktionen er forskellig fra 0. Og så når vi tager afslutningen af den mængde, så får vi netop intervallet fra minus 1 til 1. Så her har vi support fra minus 1 til 1. Så den hedder ikke F længere, den hedder så, jeg kalder den G. Så supporten af G er minus 1 til 1. Og funktionen er jo skåret af på en måde, så den er kontinueret. Så det betyder, at G, den sidder også i det rum, der hedder CCR. Kontinueret funktion med kompakt støtte. Hvad mener I så om den næste? Hvordan ser G ud i forhold til C0R? Så hvad for et tegn skal vi skrive her? Tilhører eller tilhører ikke? Ja, hvad siger du? Den tilhører. Fordi den er simpelthen 0, og det betyder så også, at den går også mod 0, så det er fuldstændig korrekt. Og jeg tror også, I vil give mig ret i, at hvis I integrerer den, hvis I integrerer den her funktion, så får I et endeligt tal. Så G, den sidder også i L1. Den næste, den foregår på præcis samme måde. Det eneste, der sker her, er, at vi har skåret funktionen af på en måde, så den ikke er kontinueret længere. Og det vil sige, at konklusionerne er parallelle til dem, vi har her, på nær, at nu får vi pludselig, at funktionen sidder ikke i CCR, og den sidder heller ikke i C0R, fordi funktionen ikke er kontinueret længere. Hvad så nede i K? Eller hvad hedder den? E? Funktionen K, lad os lige tage den, og så tager vi vores pause bagefter.
Så hvad hedder eksemplet? Det hedder e. Så i hvert fald, vores funktion den er forskellig fra 0 over det hele. Så supporten for funktionen k, det bliver hele den reelle akse. Og det betyder også, at k den har ikke kompakt support. Og det betyder så også, at k den sidder ikke i det rum, der hedder CCR. Men hvad så i forhold til det sidste rum? I forhold til C0R. Så C0R, det var altså de funktioner, der går med 0. Og det kan vi jo se over på funktionen, og vi ved det også ud fra kendskabet til eksponentialfunktionen, at e i minus 2 x numerisk, den går selvfølgelig mod 0, når x går mod plus minus uendelig. Så det vil sige, at den her betingelse, den er opfyldt. Hvad så med den sidste? Om k, den sidder i L1. Det er vi jo næsten nødt til at regne ud. Og det gør vi så ved at kigge på integralet fra et eller andet minus alfa til alfa. Og så e i minus 2 x numerisk dx. Og der er en måde at slippe af med numerisk tegn på herop, er at sige, at vi nøjes med at integrere fra 0 op til alfa. Og så ganger vi med en faktor 2 i stedet for, fordi vi får samme bidrag på den positive og den negative akse. Så det er simpelthen 2 gange integral fra 0 til alfa, og så er det e i minus 2 alfa 2 x dx. Og hvis vi integrerer det, så står der så 2 divideret med minus 2, og så e i minus 2 x, hvor x den går fra 0 og så op til alfa. Så det er det samme som minus, og så står der e opløftet i minus 2 alfa minus 1. Og der kan vi så se, at når vi lader alfa gå mod uendelig, så forsvinder det her første bidrag, og så står der minus gange minus 1. Det vil sige, at det går mod 1 for alfa gående mod uendelig. Og det vil sige, at konklusionen her, den bliver, at k den faktisk sidder i L1. Så det jeg ser er, at der er alle mulige kombinationer mellem de her rum. Der er funktioner, der sidder i det ene rum, og ikke i det andet, og vice versa. Så man kan lave alle mulige kombinationer her. Så det, I kommer til at gøre ved øvelserne, er at regne helt tilsvarende eksempler igennem med præcis de samme definitioner. Skal vi tage vores pause nu? Så lad os mødes igen et par minutter over 2.